Jo, jeg fik en. Monster Hunter. Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen, hvor jeg i dag skal spille et helt nyt custom -app. Og det specielle ved det her custom -app for det er et lille puzzle map. Men det kan vi snakke mere om lige om lidt. Men det specielle ved det, og det der jeg tænkte, det må jeg bare spille, det er, at det her map er lavet to 11 årige i. Og jeg ved ikke hvorfor, men det synes jeg bare var vildt cool, at de har lavet det her. Så Enchanted Adam og Enchanted Arif, altså mapbækkerne bag det her. Og mappet er et lille puzzle map, som man kan se, at der er en masse kasser rundt omkring. Og lige om lidt bliver jeg lukket ind i dem, og så gælder der om at komme ud af dem ved at dræbe Sind, fordi, at jeg selv. Fordi, dræbe mig selv. Fordi der står, how will you die? Og det gælder om at finde på alle mulige kreative måder og komme ud af kasserne på. Og jeg har spillet noget tilsvarende for lang tid siden. Men det skal sikkert nok passe, at jeg har glemt alt sammen. Så det gælder jo lige om at holde det ved lige. Ikke? Jeg har læst reglerne bag mig, og jeg, Der var lige ligesom to ting, jeg synes var meget sjovt. Et, at vi kan google, hvis der vi sidder fast. Så det, det ved jeg ikke, hvordan det er, man googler og sådan noget. Men det, øh, ja, det er nogle sjove google-søgninger, man skal ud i der, hvis der. Og to, han bruger flere udopstegn, bare på det her enkelte skilt, end jeg gør på en uge af min video. Det synes jeg, det vil også være ret fedt. Ja, og så have fun dying. Super. Perfekt. Der er egentlig morbid af <laughs> to 11-årige. Men lad os hoppe i gang med at spille det. Ja, tak. Welcome to level 1. Mange tak. Tænk dig om. Står der på andre skiltene. Fantastisk. Okay, så en kasse ude. Og oh, et pressure plate, der dræber mig ikke. Nej. En kasse. Knap. Aha. Ja, yeah, tak. king. Så er vi ligesom i gang. Pum allerede til level nummer 2, og her er min kiste. Det var lidt mere det, jeg havde tænkt mig, der skulle være en eller anden ting herinde i, som vi kan nærke os selv med. Her der har vi så cobblestone, og det kan blive placeret på både obsidian og cobblestone. Okay, så vi skal bare lave et højt tårn, gå ud fra, og så lad os hoppe ned. Hå! Tak, og så skal vi selvfølgelig gøre det hurtigt nok til at rent faktisk når dø. Okay, jeg troede lige, det ville være sådan mega svært at gøre, men det leder til, at vi heldigvis er ikke game mode to må det sådan er, så vi ikke smadre blocks. Så vi mister rent faktisk mad, så det er ikke sådan noget, men det er bare sådan en kamp mod tiden, hvis det var, at vi var i Peaceful, og man bare skulle skynde sig op. Her, der kan vi rent faktisk bare tage os god tid, og så bare stille og roligt skade og selv ned. Upti, boom, sådan det er level. Nummer 3, en kiste med anvids og en pickaxe, og den her giver også meget godt sig selv op i loftet med den. Den jeg kan jeg simpelthen ikke nå. Okay, så sætter vi en anvil men hvad kan jeg placere den på? Jeg kan kun placere den på obsidian. Okay, så her. Og... Woopti. Og... Woopti. Og Så Sådan der, ikke? Level nummer 4. 3 Codewinds. En Burying Stand. Ah, okay, så står der ordentligt, hvad jeg skal lave. Harming 3. Se, det var også det, jeg havde tænkt mig at lave, ikke? Men uh. Hvordan er det nu lige, vi gør det? Er det... Vi laver det til Poison, og så bruger vi... fermentet? Nej, det gør vi ikke. Så laver vi det til Healing. Uh, vi laver det til... Den måde, jeg plejer at lave harming på, det er altid at lave det til healing, og så bruge de her fermentede spider eyes, og så lave det til uh, damage. Harming, harming, harming. Er det måske bare... Åh, oh, du skal jeg tænke mig om. Jeg tror, at det vi skal nok lave det til... Men um... det er godt, at vi skal gøre sådan her. Så vi kan kun lige lave en af gangen. Bare lige sådan, så jeg ikke kommer til at gøre noget helt galt, fordi vi har... Okay, vi har faktisk rigeligt really med potions. Men vi har ikke så meget vand. Det er der problemer. Så vi skal ikke bruge alt sammen. Nu kan vi lige gøre sådan her, rupti så <laughs> jeg godt nok, vi skulle alle sammen, men det er fordi, vi kan ikke rigtig lave det til mortar sauce anyway. Så vi har det her, øh, det her antal af potions at gøre godt med. Til at forhåbentlig gøre det rigtigt på et andet tidspunkt. Så vi kan lave strength potions, og så kan vi lave dem op, men det bliver til weakness. Vi kan lave... Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis der vi putter fermented spine ice ind og en awkward potion. Det kan man ikke. Der skal man lave noget først. Okay. Vi kan være sådan lave poison potions, ikke? Det gør vi ved at gøre sådan der. Men det dør man jo ikke af. Og hvis man bruger formentlig smite eye på en poison potion, bliver det så ikke til, nej så kan det godt være at det bliver til instant damage måske. Det er sikkert i rækkefølge, nu når jeg tænker på om, så det er nok det man skal, man skal nok proppe den der ind, og så poppe glowstone ind, så den bliver til en harming 2. Skal vi prøve at se. Whoopty. Nu er universet poison, den der kunne vi i princippet godt bare drikke, ikke? bare kluk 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 kluk, og så skader sådan helt ned til kun et halvt hjerte. Men nu prøver vi lige at se hvad vi får ud af det her, om det er en harming. Ja yeah, da, okay, instant damage. Fint nok, så nu skulle jeg nok bare have lavet lidt flere af, så det gør vi lige sådan her, for jeg tror ikke, at døren en enkelt, og så putter vi glowstone på os. Øh, lidt mere end en brewing stand havde egentlig været meget fedt, Så vi ser, at det går en lille smule hurtigere. Men så kan vi jo heldigvis nyde de smukke omgivelser, som er præcis det samme som alt det andet. Sådan der, der er bonus, og vi kan lige starte med den her poison potion, som vi lige lavede. Woopti, den skulle stille og roligt skædes ned, især når der er at vi ikke regenerer længere. Og så, woopti, boom. Okay, de har skadet voldsomt jo. Sådan, det er ikke så døde vi. Åh oh, nej, der sker ikke noget. Okay, man skal jo lige tjekke, om der lige kommer en den anden daily -blogger. Det ved man jo aldrig. Forfærdelig svin. Level nummer 5, hvor vi har... Ikke sat... Jo, vi har en lever. Oh, I wonder what this lever does. Okay. <laughs> så er der ellers bare dem zombier. Okay, skal vi lige prøve at se, om vi kan holde os i live? Eller hvor lang tid vi kan holde os i live? Okay, vi kan ikke holde os i live så lang Jeg tror, det er lige at kunne nå sådan, at hvis der var, kunne komme op på den der tingest og stå deroppe og lege zombiernes konge. Det gik ikke særlig godt. Level nummer 6 har vi en kiste med noget redstone. Oho, oh. Hvad gør vi her? Hvordan dræber vi os selv med det her? Der har vi en pickaxe, vi har en dispenser. Og pigen selvfølgelig. Okay, det har jeg ikke lige set. Så lad os lige gøre sådan. Nej, lige. Vi laver lige en computer klokke, ikke? Så vi siger, whoopty, Nej, så sætter vi bare sindssygt meget fart på. Direkte til Endeavor. Gør vi lige sådan der. Og det er Spencer. Og Bupti. Og så klikker den. Og Pine. Og så er det ellers bare at stå der i skydeskive. <laughs> kan du ramme, eller hvad? Ja, det kunne den godt. Okay. Nemt. Nu står den så stadig at skyde Pine et andet sted. Men det er så lige, hvad det er. Level nummer 7 har vi en pickaxe. Og en masse... Nå, vent, det ned kan jeg så ned igennem? Nej, det kan ikke. Jeg kan kun mine monster -egg. Okay, så altså jeg skal finde den blok, hvor der er en silverfish. Okay, jeg tror, hvis da jeg holder min mus inden så begynder den at vende og mine, når jeg kan på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Måske, eller så skal jeg gå og slå på dem alle sammen. Hvis jeg nu gør sådan her. Um. Øhm um, <laughs> kan man få et hint? <laughs> jeg kan selvfølgelig også bare gå og slå med hånden, og så der, hvor der er den øh, begyndte det var så det rigtige sted. Åh oh god, altså. ja, aner ikke, hvad jeg skal lede efter. Jo, fundet. Haha den store rent faktisk automatisk. Og så har vi en sidderfisk. Er der flere? Ja, der er en til her. Okay, så enten kan vi dø af dem, eller også så kan vi sige farvel. Mm. <laughs> og den gav, hun lige det der skub til de Få uh, formue over kanten. Og respawn. Sådan, det er level nummer 8. Der har vi et pressure plate oven på den command back. Vi kan ikke se, hvad der er inde i, men et eller andet siger at jeg skal, ja, jeg skal heroppe. Sådan, der er altså noget parkour, lige i kassen her. Oh, gæt snydt, ikke? Jeg bruger ikke dem alle sammen. så oh, skal vi lave en gæt snydt igen? Oh, gæt snydt, vent lige, kan jeg komme? 1, 2, 3, 4, jeg kan godt komme derhen, men jeg tror måske lige, at gøre sådan her. Lige tager et tilløb. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Hup, ja da, kom lige de her, det derhen. Respawn, level, nummer 9, 10-10. Okay, <laughs> den er sådan rimelig nem, ikke? bare at lave en eller anden form for... Men jeg kan ikke placere... Jeg kan kun placere TNT på Bedrock. Okay. Så vi må, bare lige, skal vi gøre helt gulvet til TNT? der, så må jeg vel dø af det, ikke? Hvis jeg vil bare lige gøre sådan noget her. skal vi ikke bruge alle sammen, for hvis der er jeg overlever, så er det jo sådan lidt pinligt. Og så skal jeg bruge... Ja, hvis jeg ikke så ikke har mere TNT. Nu gør vi sådan her. Boom! Det var mere en i, jo. Level nummer 10, så virker det som om vi skal ind i netter. Okay, Ja, det er været en kæmpe brutal, ikke? Jeg er så ikke med misser. Det er ikke bare sådan en lille en, der er lavet hen i hjørnet, hvor man lige skal finde den. Der er intet at overse det her. Så har vi en trappe. We need to go deeper. Jeg fik ordentligt købet achievement, ikke? Let's go. Ah, okay, det ligner sådan et sted, hvor der var kæmpe knap, men der er det ikke den ting. Ah, okay, det er også en det. Minder lidt omkring den måde, det var vi døde på de før med eksplosioner. For hvis der vi så over i netter, eller end for den sags skyld. Så ender det rigtig dårligt. Det skal man da være med. <laughs> skal man aldrig gøre. Level nummer 11. Der har vi... Nå, så kan vi skyde selv. Okay, så vi har de her instant damage øh, pigen, og dem har jeg brugt dem på pondus, og de skader, jamen altså voldsomt. Jeg prøver at se det her, handling af de også af dem der jeg ikke engang øh, zoomer helt ind, fordi jeg købet gaming. Eller sådan hiver den øh, helt ud. Så er der ellers bare find the button. Det minder da lidt omkring det level, vi var på de før, men man skulle rundt og klikke på alle sten i hele verden. Den her gang, der er der dog knapper, vi skal klikke på. Ja, jamen det er jo egentlig bare at tage dem, men jeg fik jeg. Det er at have den købet også den command block, hvor der står velkommen til. Nå, det er bare at tage dem på den af, og klikke på dem alle sammen. Og så finder jeg vel forhåbentlig knappen på et eller andet tidspunkt. Ja da, og jeg har sprang ordentligt over. Men jeg fik den level 13, det er uheldige level, og her der bliver det simpelthen sand. Okay, så der skal vi så ved os. Det minder lidt omkring, hvis jeg siger, at det minder mig lidt omkring en gang til, så bliver jeg simpelthen ikke færdig med at redigere den her video. Det minder mig lidt om for helvede øh, det spil, for nok at jeg spiller mod hinanden, hvor der var, at vi prøvede at, det øh, lægge fælder for hinanden. Der brugte vi jo relativt meget sand og gravel. Men jeg hoppede lige, ikke? Jo, skulle aldrig gjort. jeg skulle aldrig gøre det. skal lige hoppe. Jeg bare stå stille og roligt. Og så hygge. Kage 15? Ja, okay. Det er dog et forfærdeligt syn for mig, der står og lider. Hjælp! Man kan se ud igennem hele verden. Det er faktisk lidt mærkeligt, at det der virker. Normalt så plejer jeg sådan noget... Øh, det var jo næsten samme måde, det var, man brugte i det, sådan det helt gamle Minecraft til at lave sådan noget x-ray på. Der brugte man bare redstone blok eller tnt blokke eller en anden blok, hvor der var man ikke så skade indvendigt. Men det troede jeg egentlig, de havde fikset, men der, der kunne vi da kigge direkte ud igennem verden. Fancy. Nå, vi har en pickaxe, og lurer mig, om der ikke er en anden farlig inde under en af dem her. Et noget andet, vi skal finde. Det er sikkert en anden tnt trap eller sådan noget. Eller måske en kiste med en anden i. Uh, nej. Eller så er der et hul i, i bunden måske bare. Ja, yeah, okay. hurtigverden, i verden. Super. Jamen, øh, farvel, verden. Og oh, god dag igen, hunde verden. Level 15. Uh, der kan jeg simpelthen ikke komme ind. Okay, men du må mig, så ikke skal jo... Oh, ja, det kan smadre glas. Men jo, det kan. Aha. Og så skal jeg sikkert have den her, der kan smadre sten. <laughs> det jeg ikke nogen mening, vel? Altså, det burde jo egentlig smadre træ, når det er økse. Men uh, yes, yes. Vi smadrer der bare noget sten. Skal jeg heldigvis, at jeg ikke skal nå noget i dag. Det er bare super, det her. Ej, jeg skal også smadre. Nej, hvor er det dumt, jeg ikke smadrede den op på toppen. Der tænker jeg mig simpelthen ikke om. Må der så ligge en pickaxe i, eller en skov? Og der skal jeg placere jeres skidt. Jeg tror, det er en pickaxe. Det er en pickaxe. Sådan er det en Fordi det, er sådan lidt det sjove i det, At man skulle bruge brugt pickaxen til det her. Men så fik man den til det modsatte. Hahaha, ha, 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 ha. Se mig stå og lide ved bare at bruge et år på at af de her bloks. Og det kan så smadre glas. Hvad? Ja, så har vi så to ting, der kan smadre glas. Det er bare super duper. Det var ikke det, jeg havde regnet med det. <laughs> hvor, altså, hvor meget... Nej, hvad skulle det smadre? Nej, kan det smadre. Nå. Okay. Okay. Okay, okay. Så står jeg her. Ja. <sighs> yeah. Jamen, øh, så er jeg jo her, kan man sige, ikke? Jeg kan ikke placere det med igen, så jeg kan ikke komme op. Hvordan Altså, det der er da en irriterende tool det her. I den siger man, der en knap et andet sted i rummet, jeg bare kunne klikke på noget ved gulvet. ved en af de der kom Men det kan jeg jo ikke klikke på nu. Og jeg kan ikke komme op igen. Nå, kan jeg smadre obsidian måske med noget af det? Nej. Jamen, øhm... Det når der en kiste. Aha, som kan smadre obsidian. Sidian. Huh, skulle det også lige til at blive nervøs, for at jeg kunne komme ud. Ui. vi tilbage igen level 16. Den her gang, der går jeg også ud for, der kommer nogle mobs, fordi det minder lidt omkring det andet der, ikke? No. Nå, man kan faktisk ikke... Jo, man kan komme derop igen, hvis jeg sådan her, måske. Nej. Ja da. Og oh, der er gennem en kiste, og der er under dernede. Hint. hint. Hint, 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 Okay, så er der en eller anden af de her kiste, der gået ud fra. Jeg kan ikke passere dem. Jeg kan... Det er bare et hint. Jamen, nå. Oh. oh. Skeletons. Okay, så der kommer rent faktisk ting ned fra luftet. Kan jeg bare tage dem ud og spawne Så kom, så kom, så kom. Det nægter de simpelthen. Det kan man ikke. Okay. Never no mind så. Så er der en tom dispenser. Nå, no. vent lige, vent lige, vent lige, vent lige, Jeg tror måske, vi skal lægge ting i den tomme dispenser. Så det er, så er det bare alle tingene. Så det er, der er en comparator måske. Okay, jeg tænkte måske, at der var en comparator, der satte sat op til den her, så lige snart man placeret noget af den her, så begyndte den der at skyde. Men det virker ikke til det. Nå, skal vi... Nej, det skal vi heller ikke. Jeg tænkte, at vi skulle bytte om på dem. Okay, så er der et hul i loftet deroppe, med en kiste. Som jeg ikke kan nå. <laughs> ja, men altså, hvad er dog det her? Kan jeg måske... Huh! Nej. Jeg kan ikke placere det med nogen steder. Nej, jeg klikker på lidløs, Der sker intet. Uh... Nå, hvor er det ikke i Crafting table, Det er en kiste. Aha. Okay, så vi kan placere det på Glowstone og Mustone. Must okay, så vi kan komme herop nu. Hvad de skal lige bruge oh, så lidt som overhovedet muligt. Så der. Uy. Er du sindssyg? Jeg er miljøbevidst, altså jeg har kun brugt det et stykke der. Ikke? Og så. Jeg kan jeg så altså ikke nå den stadigvæk, men. Uptil. Så kan jeg nå den, ikke? Og der er ingenting i, men der spawner sporene skal det og vi kommer tilbage igen. Og så... I skal ikke nok af mig Okay, skal vi se hvor mange skal det der er, jeg kan nå at dræbe 1 2 Okay, det er jo ikke, bare, men jeg, jeg står bare til, hvor mange jeg slår på dem, Ja Jo, jeg fik en! Monster Hunter! Sådan oh, okay, nu kan jeg godt skyde mig Nu har jeg lollet rigeligt really. Også fordi, de skal ikke nå at skyde hinanden alle sammen Det <laughs> er ligesom om, de bare gik i krig mod hinanden Det havde været dårligt Ej, wonder Et eller de ting det her, det er en troll, jeg dør igen Nej, jeg fik hunker Som jeg dør af Eller hvad? Ah, vi skal selvfølgelig bare hoppe rundt, så det er, at vi bare skal bevæge os, og så mister vi liv. Okay, så vi kommer til at dø af sult. Det er umiddelbart en af de værste måder at dø på, tror jeg, ikke? Jeg tror virkelig, det er rart. Og så er det bare at stå og vente. Altså, det tager bare en evighed, men man ved bare, at der er ikke nogen vej udenom. Og, au. Upti. Farvel med mig, og hej med mig, og skille ting ting. Okay, så vi mangler en knap. Hmm. Jeg skal simpelthen tænke. Øh, jeg kan smadre... Jo, jeg kan smadre skilte. Okay. Jeg kan smadre andet skilte. Okay, jeg tror umiddelbart, at jeg skulle smadre en af skiltene. Nemlig det, var det, jeg sad og tænkte på. Fordi der er ikke nogen knapper af hvad de kan se. Måske. Hvad er det? det? På væggen? Nej. Skal det være på gulvet eller på loftet? Jeg synes, at jeg kan se nogen på loftet. Det er en interessant tekst til det her, ikke? i forhold til at skulle lide af knappe. Men jeg tror til gengæld, at vi skal tage en af de her skilte. Og så skal vi placere de her. Nej. Okay, det var forkert. Så skal vi måske tage det her skilt. Og placere de her. Nej. Og vi skal heller ikke survival mode. Hmm. Hvad, det er jeg ikke sikker på, at jeg skulle smadre den det andet skidt, så jeg kan selvfølgelig godt smadre den her blok, hvis det er det, jeg har lyst til. Det tager et ondt år, men man kan godt gøre det. Men, altså, jeg kan jo bare ikke komme ud igennem det her. Okay, lad os, prøve, lad os prøve, at gøre det, så ser man, der er en knap bagved, og hvis der ikke er det, ja, så kan det godt være, at vi skal restarte mappet, for jeg ved ikke rigtig lige, hvad der ellers skulle være. Det, jeg tror kun, det er de her, nej, det er pressure plate, har jeg selvfølgelig også, jeg kan smadre. Men det, altså, det dropper jo ikke, nej, nu, ja, og det der er skilt. Der, der, var ikke noget, der sådan skulle være. Nej. Godt, jeg tror, jeg må smadre den her blok. Ej, men det er simpelthen løgn, og så er der en blok lige bagved. Ej, de siger ikke, der er en knap hen den sted, ven. Jeg har en knap på hovedet. Ej, men... Var det latterligt? Okay, jeg kunne godt placere den på... Okay, fjua. Jeg skulle, hvis det var sådan en, jeg kun kunne placere den på Obsidian, så ville det fint. Men jeg kunne stadig spare to minutter af mit liv derpå, bare ikke at stå og smadre på den Obsidian-blok. Nej, for to lang tid. Nå. Okay, så her der har vi en trappe ekstra, der kan smadre sten. Det er måske sådan et lidt mere... Den giver lidt mere mening i forhold til det andet, ikke? Så er der sikkert det er den her, hvor jeg kan smadre... Ja, den kan smadre kul. Og så er der sikkert sådan et her, hvor jeg kan smadre... Det er ikke kul. Cool. <laughs> der sikkert, det er sådan en her, hvor jeg kan smadre jern, gå ud fra. Ja yeah og så er der sikkert en guld pickaxe, hvor jeg kan smadre guld. Og så er der sikkert en diamond pickaxe, hvor jeg kan smadre diamond. Ja, tak. Og så er der sikkert en... Og oh, hvad er der her? Jamen, der er sikkert en anden... En diamond hoe, hvor jeg kan smadre glowstone. Dead bush. You got to. Okay, yes, super. Yes, okay. Det var ikke så lige til. Fantastisk. Der bliver jeg lige snydt af to 11 år. Det har jeg da bare super med. Det er bare bedste dag i mit liv, det her. hvorfor kan jeg ikke hoppe herop? Krat i mig, om jeg ikke vil til den diamond block derhenne. Okay, så skal vi sikkert ind igennem hjernet her. Og så hen til den diamond block der. Ikke? Og så er der sikkert et eller andet henne under den ud fra. Der er en helt... Jamen altså, har øh, omringet af diamond -box her. Og en knap. Og Ja tak. Welcome to the final way to die. Det kan næsten være på skærmen. Sådan ikke vi indes. Et kæmpe stort hul med lave. Det er næsten for obvious. Er den en troen? Mm. Nej, okay. Det var det ikke. Jamen, super. The real last way to die. Okay. Hvordan? Er det bare ud over? Nej, jeg kan ikke komme ud over her. Der er barrier blocks. Hvorfor er der barrier blocks? Jeg er ikke barrier blocks over det hele. Jeg er ude. See ya. Var det, Var det, 21 så? 21 levels, 21 Congrats You learned how to die Det også næsten være på skærmen Vi er inde eh? i Thanks for playing, I hope you enjoyed Share with your friends, click this button Feel free to blow Åh, oh, det vil jeg gerne This one too, men i Og oh, flint lead Haha, tænd til Mere tænd Giv mig, giv mig, giv mig, give mig Det er slet ikke nok der. Men om man mappede og stort set lavede Obsidian og Glowstone Det er jo kun Glowstone og drøger Og så er der Only for Preston Um, okay, jeg gør det alligevel, også selvom det kun virker for ham. Nej, det virker ikke for ham. Jo, dangit. Håbede man, man kunne holde altså lige, man kunne håbede lige, ikke? at Men også kan, men altså, sætter den mig i... Øh... Nej, det gør den så åbenbart ikke, og oh, jeg kan ikke passere den sådan set. Jeg skulle lige så spørge, om den sætter mig i game mode. men det, det nægter den. Det, det gider den simpelthen ikke være en del af. Så må jeg jo ligesom bare springe ud herfra. Farvel map, blev der sagt. Oh. Nå, det var sikkert det herhen, hvor der var, han ville komme hen. Men hvad får han så? Får han det en OP hen? Ja, der er en bog! Okay, der står bare, at han er glad for hans videoer. Det skal der også bruge at være plads til. Okay, men hernede, det her, det kan vi smadre i luften. eller springe i luften, ikke? Det var her, vi skal lætterne. det herinde, vi skal ned, der? Det er heldigvis bedre nede, hvor vi bare kan sætte footy fire mod. Og vi har ordentligt kæmpet redstone, der bare tænder det hele. Ja da, ja da, ja da, ja da, ikke? Der er også lige den de, øh, sten hernede. Der kan vi da også godt lige... Var det her med zombierne? Nej, det var her med... Den der, der spænder. Okay. Med pinene. Tror jeg. Nej, vent lige. Nej, hvad var det? For det var det den pickaxen, hvor vi bare mindede os ud? I... Ja, det var der med... Nå, med den der monster ned, hvor vi der, der, der skulle finde det rigtige sted. Okay. Vi kan gøre sådan her, og så kan vi... I stedet for at bruge det, den stilet, kan vi gå ind og trykke på pressureplatet. Whoopty! Level nummer 7 Åh, ah, nej, nej Ja, det sender mig selvfølgelig også til survival, det havde de glemt Det er selvfølgelig en -lucky. det er det da Nå Så vil vi til level 8 Ja, let's go Nå Du skal have sagt, fordi du så med på den her video, så kan du den Så må du meget gerne smide en like Og lige opfølgningsvis til uh, de to gutter her Det er jo nok ikke danskere, men uh, stadig rimelig godt map, synes jeg Så i betragtning af uh, det er jo selvfølgelig 11 år, de har jo nok spillet det, i ret lang tid, ikke? men altså stadig, jeg synes det er godt lavet, så, thumbs up til dem. Deres map er også linket til nede i beskrivelsen, bare indtil Nors Minecraft Mappers. Anyway, I må have det rigtig godt, indtil næste gang vi ses, farvel!